velkommen til den her vlog. Så i dag vil jeg vlogge lidt rundt, og også i morgen, indtil på fredag. I dag er det onsdag morgen, og klokken den er 6:45. Jeg sidder og spiser morgenmad 6:45, og så skal jeg afsted klokken 8 på tur til Jylland sammen med min linje. Ja, vi skal både til Kolding og lave noget der, og så på en efterskole, der hedder Lunderskov. Det bliver super, super fedt, og jeg vil selvfølgelig tage med hele vejen. Jeg har fået nyt vloggenkamera, så vi skal se forskel på kvaliteten, så det er derfor. Det er nederen, hvis I ikke kan. Men ja, jeg vil til at gøre mig klar, og så, så ses vi derude. Jeg har pakket mine ting i den her, plus jeg skal have de her to ting med. Og her kan vi lige se mit outfit. Jeg har den her coat på for Envy, og så min taske, som jeg købte i London med sådan en dims på. Og så en weekday hoodie, og de her bukser fra H&M, og så mine Vans. Så yes, jeg er ready. Ja. Lækkerne lag, sovepose, og en sportstaske. Det er opskriften på en god tur til udlandet. Jylland. I dag, der skal vi til Jylland. Vi skal i biografen og se Blade Runner. Ja, tak! Som vi så den første i går. Og jeg vil sige, at jeg sov halvanden time af den, og den var 2 timer. Så jeg er godt rustet til at se den næste. Det bliver sådan en god tur. Jeg kan mærke det. Det bliver så godt. Og det gør det bare, ikke? Der sidder vi i toget til Roskilde, ja. Og så har vi tænkt os at flygte derfra og tage hjem. Jeg blev forfærdet. Det er en god plan. Men ja, vi er nu i Roskilde på Roskilde station. Vi skal vente lang tid på det her dejlige tog. Og det kører selvfølgelig igennem Slagelse, hvor jeg bor. Og vi skal til Kolding. Men ja, jeg tror, det bliver meget hyggeligt, så kan vi ligesom sidde og halvsove der og sådan noget. Vi er i toget på vej til, til Fredericia nu, og så skal vi åbenbart skifte eller et eller andet. Du må ikke sætte noget i middag. I don't know. Jeg smadrer lige min iste, så nu drikker vi den om vand. Jeg har lige troet, jeg skulle drikke en iste sådan her. Aldrig. Vi er i Ringsted. Hej, Blokke. TSEM til. Ja, det er en medielinje. Jeg er fucking gerne sted. Der var hun sgu. Jeg troede, jeg skulle videre, så ville jeg altså hellere hjem. Se vi nu. Er med på den der YouTube? Oh my god. Okay, hvad er hurtigbriller så? Hurtigbriller. Kan jeg ikke finde sådan en brille? Det er sådan en her. Det er dem her. Det er hurtigbriller. Hvorfor er det hurtigbriller? Ja, der kører sådan noget Golf GTI og BMW og sådan noget, der kører på striben. De har sådan nogle der, og de siger, det er hurtigbriller. Jeg har nogle, man gik med i sådan 5. klasse. Ja, og de synes, de var hurtigbriller. Ja, vi er i Fredericia, og det er super, super fedt. Og ikke rigtigt. Og vi skal være her en halv time før det næste tog går. Om der gik kul på endnu en iste? Ja. Så det er vodt. Så jeg gav resten ud. Aldrig køb de der iste-kartonger. Hvor er du henne, Clara? Hvor er der? Aldrig køb de der. De der. De går i stykker. Så er vi på Skanderup Efterskole, hvor vi så skal sove i nat. Hvor er det bare dejligt. Hvor er det bare godt, det her. Det er bare smart. Lækkert! Hvad siger, jeg var super, super træt. Jeg er her stadig. Og jeg kunne godt lægge mig noget så. Hej vloggen. Det er Philip og Sofie. Ja. Vi er lige ramt Skanderup ved efterskole. Er det det? Og det er kraftigt noget. Vi sidder bare og venter på, at vi kan komme til Kolding. Og ja, det, vi keder os ret meget. Gør vi ikke, Sofie? Jo, det er rigtig kedeligt. Hvad har været den fedeste ved den her tur? Min sådan 2 timers søvn i toget. Ej, fik du 2 timer? Ja, det var bare fuldstændig dødsår. Fucking ringeren. Mikkel, hvad er det fedeste, der er sket på de her altså, linjeturene indtil videre? 7-Eleven. 7-Eleven? Jeg er enig. Jeg er enig. Jeg siger farvel til, hvad hedder nu, vloggen. Ja, hej. Vi skal sove luksus i dag, fordi vi har de her lækre, lækre madrasser nedenunder. Der er faktisk mega godt lys. Status er, at jeg hader Randvang. Jeg hader Jylland. Jeg hader alt ved det her udland.
det værste. Hvad hedder nu? Busstopskilt, men de er fucked up. Ikke glæder jeg til jer, der skal til Jylland. Det der med, at københavnerne kommer til Jylland. Med medielinjen i Jylland, og vi kan bare overhovedet ikke finde rundt. Og alt er pisse langt væk fra hinanden. Der hænger fucking sko op i luften. I Kolding. Hvad fuck er det der? Hvis nogen af jer er fra Kolding, så vil jeg godt lige forklare os det. Ja, skriv lige hvorfor fan. De der hænger der, hvis du er fra Kolding. Vi fandt busstopstedet, håber vi på. Så kommer den her 48, og klokken den er så. Ja, men den står 43. Så er vi i Kolding Storcenter. Okay. Too much. Vi er i Bilka. Fuck, det var nice det der. Jeg er fucking træt. Jeg kunne virkelig godt lægge mig ned og sove. Vi skal have noget slik og sådan noget, så når vi skal i biffen. Det bliver dejligt. Touch et eller andet annulering. I'm ready. Okay. Best of luck. Så i dag så er der kop her i Kolding. Og vi spiser lige nogle gode whips. Nogle gode spritz. Ret godt. Okay. Så hvor mange stjerner får restauranten så? Ja, 12,5. Ud af? Ud af 13. Okay. Okay, fokus. Kan man have fokus her? Kan man se det? Skal du bange, bange, bange. Vi skal så. Fyblej. Og til Blade Runner nu. Det bliver pisse fedt. Nej. Nu af med dig. Skatterblokken. Men det tager jo så næsten 3 timer at se den film, så vi satser på, den er god. Og her skal vi stå. Halv time. Om vi hygger i biografen? Ja, vi gør. Og nu skal vi se Ryan Gosling. Så. Ja. Jeg opdaterer lige, når filmen er færdig, om den var god. Status er den, at filmen er færdig. Og jeg er fucking træt. Jeg vil gerne hjem og sove. Men vi skal bare lige sidde her og lige finde ud af, om vi skal med bus eller hvad fanden vi skal. Klokken den er 11:30. Og jeg er dig så snart om. Fuck, hvor er jeg træt.